Solen skinner for fuld kraft i Danmark i disse dage, men den slags, det var ikke ved. Det ved vi jo ligesom. Og når først kulden og regnen kommer snigende, så kan man jo nemt komme til at sidde og drømme lidt om egen feriebolig i udlandet, og den drøm, den kigger vi nærmere på i dagens Åbent Hus. Og der er fuldt hus her i Åbent Hus. Vi har Finn Christensen med fra MyHomes, vi har Jyske Banks boligøkonom Mikkel Høgh med, og vi har Cecilie, der holder øje med chatten med. Og så håber jeg, at jeg har Peter Korsberg med på en videoforbindelse fra Malaga. Er du der, Peter? Ja, jeg er klar. Det er godt. Og Peter, vi er jo sådan næsten 30 grader herhjemme. Hvordan ser det ud i Malaga? Jamen, vi er også i nærheden af de 30 grader, men lige præcis i dag har de jo lovet, at vi i aften skulle få faktisk 40 mm regn. Så vi må nøjes med lidt solskin i stemmen i stedet for. Det er godt. Det starter lidt skidt, Peter, det er jeg nødt til at sige, men altså, jeg ved, I er glade for regn dernede. Peter, vi vender tilbage til dig. Vi starter lige hos dig, Finn. Det her med MyHomes, vi kigger jo på to ting i dag. Vi kigger på, hvad kan man sige, Peters måde, den ud at købe sin egen feriebolig i Spanien. Så er der også jeres koncept. Kan du ikke forklare sådan lige hurtigt, hvad MyHomes egentlig er? Jo da, gerne. Det er i vores tilfælde ferieboliger, men på delebasis. Så det vil sige, rundt omkring på nogle af de bedste lokationer i Europa, bliver man ejer af 5 boliger sammen med et antal andre familier. Og så disponerer man og tager de ophold, man har lyst til efter eget ønske. Cecilie, så er det din tur, for vi har jo det her i Åbent Hus. Man kan stille spørgsmål ind. Der er masser, der har stillet på forhånd, men man kan jo også reagere på det, man ser i programmet her, og stille spørgsmål til Finn og Mikkel og Peter. Hvordan er det lige, det foregår? Ja, jamen stil endelig alle jeres gode spørgsmål ind til mig i den kategori, der hedder spørgsmål, altså ikke chatten. Der må I også gerne skrive og kommentere og debattere med hinanden, men i den, der hedder spørgsmål, så kommer de altså ind til mig, og så kan jeg stille dem videre til de kloge herrer, der står herinde i studiet. Og så har vi også en afstemning, som jeg sætter i gang med det samme, hvor vi spørger til, hvorfor I overvejer en feriebolig. Og det kan jo være, at det er ren fornøjelse, eller at det er en investeringstanke, I går med, eller måske en kombination af de to. Så dem må I gerne bare svare på med det samme, og så snakker vi lidt om det senere i programmet. Glimrende. Ja, så kom endelig med en masse spørgsmål. Vi prøver at nå en masse af dem, men erfaring viser, at vi kan altså sjældent nå dem alle. Vi kigger jo altså primært på 2 muligheder for feriebolig i udlandet i denne udgave af Åbent Hus. Men inden, så skal I lige vide, at hvis man stiller et godt spørgsmål, så er det jo altså, at der er præmie på højkant. Prøv lige at kigge med her. Dagens bedste spørgsmål bliver hver gang belønnet med et gavekort på 1000 kroner til møbler og interiørbutik Ting, der ligger i Silkeborg. Men bare rolig, Ting har også en webshop, hvis du ikke lige kommer forbi. Ja, og altså 2 versioner af måden at købe ferieboliger på, og vi starter lige nede ved dig, Peter, og inden vi bombarderer dig med spørgsmål om den klassiske måde at købe feriebolig på, så synes jeg lige, vi skal se dit lokalområde, og ikke bare det kontor, hvor du sidder nu. Vi var på besøg hos dig for et par uger siden, for lige at blive lidt klog på, hvad det egentlig er, du går og laver. Costa del Sol, den sydligste kyst på det spanske fastland, der siden 60'erne har lokket blandt andre danskerne med sol, varme og drømmen om det gode liv. Og er drømmen nu så stærk, at man gerne vil have sit helt eget sted, så skal man have fat i en som ham her, en dansk ejendomsmægler med fast base på Solkysten. Mit navn er Peter Korsberg, jeg er 56 år gammel og har boet her på Costa del Sol de sidste 21 år. Her har han, sammen med blandt andre hans børn, drevet firmaet Korsberg Estate, der sælger ferieboliger. Den typiske kunde, som kommer her hos Korsberg Estate, er en typisk dansk familie. Det er en kunde på omkring en 45 til 65 år gammel, og de kigger efter deres, det vi kalder second home, deres andet hjem, sommerhuset. Mange af dem kigger i området, som hedder Benalmádena, Fuengirola, Migras Costa og så ned mod Marbella. Det er sådan det primære område, at danskerne kigger i. Det er et gammelt dansk område, de her navne, jeg lige nævnte for dig, og det fænger stadigvæk rigtig godt. Det har også noget at gøre med, at der ikke er så lang afstand til lufthavnen herfra. Det spiller også en vigtig rolle for mange mennesker. Peter Korsberg har oplevet både gode og mindre gode tider som ejendomsmægler på Solkysten. Altså i 2013, der kunne man jo nærmest få det hele foræret efter krisen. Der var meget nemt at erhverve sig en ejendom til rigtig gode penge. Så er det ellers bare stedet stille og roligt, og nu taler man faktisk om, at vi er ved at være på samme niveau, som man var inden krisen. Hvis man er dansker, der drømmer om eget sted i Spanien, så anbefaler Peter, at man bruger regnemaskinen, inden man hopper i flyvemaskinen. Det, der er vigtigt, at de har forberedt lidt på, det er faktisk, at de har deres finansiering på plads. Fordi det er tit, når de kommer herned, så bliver de endelig lidt grebet, og så går de lidt højere op, og så, når de så skal til at kigge på og finde ud af, om det kan lade sig gøre,
så har de måske allerede brændt nallerne lidt. Så det er vigtigt, at de har deres finansiering på plads. Så typisk så gjorde de, at man gik i sin bank, og så tog man friværdien i den eksisterende ejendom, man har i Danmark. Det er nok den billigste måde at gøre det på for en dansker. Ja, Peter, du siger i indslaget, at man i 2013 kunne få det meget billigt, og vi nu er kravlet tilbage sådan omkring det her niveau før finanskrisen. Hvad betyder det egentlig i kroner og øre eller i euro? Altså, hvor langt rækker for eksempel, lad os sige 300.000 euro nede hos dig? 300.000 euro nede hos mig, der kan man få man kan godt få et nybyggeri, men i et billigere område. Ellers så får man en toværelses lejlighed i et ældre byggeri til omkring 300.000 euro i dag. Og hvad så, hvis man ikke har... Ja, der er lidt delay på, Peter. Hvad så, hvis man ikke har så meget? Altså, kan man overhovedet få noget for, lad os sige, altså hvis man nu er villig til at køre lidt længere væk fra lufthavnen, som du siger, 100.000 euro, 150.000 euro, er det helt urealistisk? I dag er det ikke nemt at finde noget til de penge, men altså hvis man vil tage turen ud af kysten, for eksempel mod øst, mod Almuniaca og den vej, og kan køre lidt op i bjergene, som har en fantastisk flot udsigt og en dejlig beliggenhed og så videre, så kan man godt finde et byhus eller en lejlighed i den prisklasse. Det kan man stadigvæk godt finde. Og hvad er det typisk, folk kommer ned til dig og siger, vi har et eller andet beløb. Hvad er det typisk for et prisleje, folk gerne vil ramme? Jamen, som det er lige nu, hvis man tager en ganske almindelig dansk familie, så ligger vi på omkring en 400-500.000 euro. Og de kigger typisk efter en 2-3-værelses lejlighed, når det er den pris, vi snakker om. Der kigges også på villaer, men villaerne er faktisk steget så meget i pris efterhånden, at man får ikke ret meget villa på Costa del Sol for 400-500.000 euro, når I snakker vest for Malaga. Går vi ud øst for Malaga, kan man stadigvæk godt erhverve en villa til den pris også. Godt. Peter, du bliver bare lige hængende på. Jeg spørger lige Mikkel, det her med finansiering. Altså, er det korrekt det her med lån i friværdien i din egen bolig? Er det måden at gøre det på, hvis man vil det her? Ja, det er jo en særlig mulighed, vi danskere har. Og alle internationale undersøgelser viser jo, at dansk realkredit er faktisk noget af den billigste låneform, der findes sådan i den vestlige verden, når vi taler om at erhverve sig fast ejendom. Så hvis man har friværdi, ja, så er det den oplagte mulighed. Hvis man ikke har friværdi, så bliver det jo lidt mere broget, og så må man jo se, om man for eksempel kan finde en lokal partner og få det finansieret med. Men hos os, der er det danske aktiver, man stiller til sikkerhed, og man kan ikke stille en udenlandsk ejendom til sikkerhed for et lån i Jyske Bank. Seerne skal vi have på banen, Cecilie. Er der spørgsmål til Peter? Det er jeg sikker på, der er. Ja. Der bliver spurgt lidt til, hvad skal der betales efterfølgende, hvis man har købt en ejendom eller en lejlighed kontant? Det er Jens, der spørger om det. De faste udgifter, altså der er jo ejendomsskatter, ligesom i Danmark, som også skal betales i Spanien, men i en helt anden størrelsesorden. Typisk ved en lejlighed til 300.000 euro, der vil det måske ligge på 1.500 euro om året i ejendomsskat. Og derudover, så hvis det er en lejlighed, så er der også det, vi kalder community fee, som er ejendomsskatter grundejerforening. Det er til driften af bygningen og swimmingpools osv., haven, og hvis de har en poolmand. Det vil typisk ligge i den prisklasse, der vil det typisk ligge på måske 150-200 euro. Og så har vi det sidste, det er det, vi kalder affald, som man betaler også en gang om året, og det er cirka 100 euro. Det er sådan de faste udgifter. Så kommer der selvfølgelig, at man skal have en forsikring, og man skal forsikring på, man skal have noget internet og så videre, de ting. Eller hvad? Der er også en, der hedder Camilla, som spørger til, vi har fundet en bolig i Spanien. Hvad gør vi så? Det er sådan lidt mere åbent spørgsmål, men kan vi guide Camilla lidt der? Ja, hun skal da bare ringe til mig. Jamen altså, hun har fundet en bolig i Spanien. Jamen, jeg vil anbefale, at de selvfølgelig samarbejder med en ejendomsmægler, som så kan hjælpe dem med at komme videre med den her sag. Jeg ved jo ikke, hvor langt de er kommet i processen, men der er selvfølgelig nogle ting, der skal findes ud af omkring den her bolig. Og på et tidspunkt skal der også en advokat på banen, for det er jo sådan, at vi arbejder lidt anderledes i Spanien, end man gør i Danmark, hvor at vi som mæglerne hernede, der tager vi os af selve salget og køber salg af ejendommene, og når det kommer til juridiske, så er det advokaterne, der tager over og laver det færdigt, når man skal til notaren og overtage sin ejendom. Så jeg vil anbefale, at hvis de har set noget og fundet noget på nettet, jamen så synes jeg, at de skulle kontakte en ejendomsmægler, som så kan hjælpe dem videre i den sag. Og
Og Mikkel, hvis man nu det fremgår ikke lige fra Camillas spørgsmål, hvis man nu ikke har alle pengene, så kan man godt ringe til banken og sige, kan I hjælpe mig, eller hvad gør man? Ja, altså det jeg vil anbefale, man gør, det er jo, at så tager man fat i sin bank og siger, at jeg vil gerne låne op i min eksisterende bolig. Så det forudsætter jo, at man har en ejerbolig beliggende i Danmark. Og hvis man ikke har det, så... Hvis man ikke har det, så er det lidt mere vanskeligt. Så er det broget, som du siger. Så er det broget, så skal man nok søge en finansieringskilde lokalt. Men altså, hvis man har en ejendom i Danmark, så kan man få den vurderet, og lidt afhængig af, hvor stor en friværdi man har, jamen, så kan det jo være, at man kan finde med pengene her. Men altså, de priser, Peter taler om her, så skal man jo være opmærksom på, at der skal faktisk en pæn stor friværdi til, og også mere, end hvad folk har i gennemsnit. Ja, hvis jeg var lige bryde ind også, så er der en anden ting, skal de huske, det er købsomkostninger, når de køber en ejendom i Spanien. Er det en brugt ejendom, skal de huske at lægge cirka 10% ovenpå købsummen i udgifter til blandt andet notaren, til advokaten, til landregister og så videre. Så det løber op i 10%, og det nybyggeri, så er det godt 13%, at man faktisk skal huske at lægge ovenpå, når man køber en ejendom i Spanien. Og det er i forhold til de priser, der ligesom bliver skiltet med? Ja. Er der flere til Peter nu, eller skal vi hoppe lidt videre, Cecilia? Måske bare lige et enkelt fra Camilla, der spørger, om man også skal betale dansk ejendomsskat af boligen i udlandet. Man skal betale dansk værdiskat, og hvor meget de beregner den til, det har jeg ikke. Der skal man snakke med sin advokat, som har styr på det. Men man skal faktisk betale ejendomsværdiskat af sin bolig i Spanien. Jeg anbefaler, at hvis man går ind på Skats hjemmeside, så ligger der en meget, meget fin og pædagogisk pjece, hvor man kan læse om principperne for, hvordan man bliver beskattet af ejendommen i udlandet. Okay, godt lige at få det med. Godt, vi vender tilbage til dig, Peter, men du bliver bare hængende. Nu synes jeg lige, vi skal have MyHomes og Finn på banen. Men Finn, inden vi bombarderer dig med spørgsmål, så synes jeg lige, vi skal ud og møde en af de familier, som har købt ind på det her MyHomes. Og MyHomes har jo, som Finn har sagt, ferieboliger mange steder i Europa, men vi bliver altså lige lidt i det spanske. Tilbage på den spanske solkyst, denne gang i Marbella, finder vi Evita og Rune, der nyder udsigten fra deres MyHomes lejlighed. Og bliver de trætte af udsigten i det spanske, så kan de jo skifte den ud med udsigten fra en af deres 4 andre ferieboliger. De ejer nemlig også en lejlighed i det sydfranske, en nedlagt vingård i Italien, en lejlighed i et fransk skiområde og en lejlighed til storbyferie i Rom. De ejer dem dog ikke alene. De ejer de 5 ferieboliger sammen med 28 andre familier. Vi gik jo lidt med tanker på, om vi skulle købe et sommerhus i Danmark, hvilket vi nok ikke ligesom var til, og heller ikke til at skulle passe. Vi var faktisk ude at kigge. Ja, vi var ude at kigge. Så overvejede vi, om vi skulle købe en bolig i udlandet selv, men igen, så var vi lidt i det her. Så er det altid samme sted, man skal til. Et sted. Pasningen er det, muligvis også udlejningen til fremmede mennesker, det har vi faktisk ikke lyst til. Så i slutningen af 2020 købte Evita og Rune sig ind i MyHomes forening nummer 4. Foreningen er en såkaldt komfortforening, der er den billigste i MyHomes-universet. Prisen var dengang 1.150.000 danske kroner. Så det er faktisk mindre end jeg regnede. Det er 109. Evita og Rune vurderer, at de i snit bruger deres MyHomes-boliger 6-7 uger om året. Selvom vi ikke har været her så lang tid, eller hvad skal vi sige, når vi kommer ind, så føler vi jo det at komme ind i ens eget hjem. Det står, som vi forlod det, der er salt og peber på hylden og lægger pasta i skuffen. Så det er ligesom at komme hjem til ens eget. Og man har egen nøgle. Ja, og det er jo det, vi værdsætter. Man lægger ikke mærke til, at der er 28 andre ejere. Fordelingen af boligerne foregår efter et pointsystem. Alle ejere har 20 point per år, og ugerne i boligerne koster 1-4 point, alt efter popularitet. Og selvom man altså ikke kan være sikker på at få alle ønsker opfyldt, så fylder den del faktisk ikke så meget for parret. Jeg vil også sige, at alene det er også, at man egentlig holder af hver lokation, alle 5, hver som en, gør jo egentlig også, at nogle gange så kan det godt være, at det ikke lige er Marbella, vi får, men hvis det så er Villefranche, så er det Villefranche. Alle steder er så dejligt, så det betyder egentlig ikke det store. Nej, det er virkelig et par meget tilfredse boligejere. Faktisk er det så godt som umuligt for Rune og Evita at pege på noget negativt. Det mest negative for mit vedkommende er, at jeg er fristet til at købe en til. Eller stige til en af de andre. Ja. Men man bliver virkelig positiv afhængig af det. Jeg tænker også nogle gange, at folk tror, at jeg bliver betalt for at sige det gode ting. Fordi det er noget, hvor jeg siger,
Nogle investerer i aktier, nogle investerer i andre ting, men jeg synes det her med, der har vi investeret i noget, vi kan bruge, noget vi kan føle, noget vi kan dele med vores unge mennesker, venner og det hele. Så nej, jeg har faktisk svært ved det. Ja, Finn, du må stå og knibe dig selv i armen. Altså, nu var det mig, der havde besøgt dem, ikke? Altså, de var virkelig glade, og jeg kan bekræfte, at de har ikke fået andet et par flasker vin for at deltage. Men altså, hvordan fungerer, for jeg synes, der er 1000 spørgsmål med det her, og jeg ved også, at I holder nogle lange infomøder omkring, hvor folk, fordi det er jo noget nyt, det er noget anderledes, det er noget, der er noget godt ved det, men der er jo også en masse, hvad nu hvis? Altså, hvordan bliver man enige? Hvem køber boligerne? Og hvad nu hvis der er nogen, der ikke rydder op og alt sådan noget? Altså, hvordan beroliger du folk, der har lyst til det her? Jamen altså, den bedste beroligelse er jo at have nogle nuværende ejere, som Evita og Rune, som stiller sig op og siger, at det her det fungerer upåklageligt. At vi kan vise et hav af billeder frem for de boliger, vi har lavet, det vil sige renoveret, indrettet osv. Så er det jo My Homes er et koncept, hvor vi egentlig har defineret ret så nøje, hvad rammerne er for det her. Og det er mit indtryk, at der er rigtig mange, der finder trygheden i det. Så det er jo ikke noget med, selvom man er et antal ejere, at man skal sidde og debattere rundt om et bord, om sofaen skal have den farve, eller man skal det ene eller andet. Det er jo sådan set My Homes, der står for at udforme det og træffe de beslutninger. Er det også jer, der køber boligerne? Det er også os, der sørger for, at boligerne bliver købt. Så noget af det, Peter er inde på med, han nævner notarer, advokater og hvad man ellers kan muntre sig med, når man er ude i Europa og skal købe bolig. Alt det står vi jo for. Så det er jo det at have os til faktisk at kuratere boligerne, som vi siger, fordi vi er ude at vælge de helt rigtige beliggenheder, sørge for, at boligerne får den karakter og den indretning, som de skal have, og så sørge for, at det er, som nu Rune og Evita siger her, at de føler, at det er som at komme hjem, hver gang de stikker nøglen i døren. Og hun nævner også det her med, at hun er fristet til at købe en mere eller stige. Og der skal du måske lige forklare, altså de bor i det, der hedder komfort. Ja. Og hvad er der, altså, og den koster, nu lige have tallene på plads her, for de købte for noget tid siden. Ja, den koster ikke 1,15 mere, den koster 1,5, er det ikke korrekt? Den koster 1,5, så for at bruge den målestok, som du og Peter har brugt indtil videre, så har de købt sig ind og for oprindeligt 1.500.000 euro. Og ejer boliger, som i gennemsnit koster i stedet mellem 700.000 og 1 million euro per styk. Hvis man i dag skal købe sig ind i den tilsvarende forening, som nu Evita og Rune har, så er det 200.000 euro eller 1,5 millioner kroner. Ja. Og Mikkel, skal vi lige sådan, altså et koncept som My Homes, hvordan ser banken på det i forhold til finansiering og så videre? Er der de samme spilleregler, eller gælder der noget andet? Nej, der er jo de samme spilleregler. Altså, sådan et bevis hos My Homes er jo ikke et bevis, man kan stille til sikkerhed for et lån. Så derfor, hvis man skal stille noget til sikkerhed, så må man have en ejendom i Danmark, man kan stille til sikkerhed. Og så er det jo sådan, at siden kickstarten af dansk økonomi i 90'erne, jamen der fik vi jo den formålsbestemte tillægsbelåning ophævet, så man kan jo bruge penge på. Mikkel, der er du simpelthen nødt til at hjælpe mig. Ja, men der er ikke nogen, altså, hvis man tager et lån i sit hus, så er der ikke nogen, der siger, at man skal bruge pengene på sit eget hus. Okay, på den måde. Men man må bruge pengene på det formål, man vil, og der kan man jo vælge at bruge pengene på at holde ferie. Man kan vælge at bruge pengene på en bil. Man kan vælge at bruge pengene på en båd, eller man kan vælge at bruge pengene på at sætte sin bolig i stand. Eller hvad fantasien nu rækker til. Og i det her tilfælde, jamen der bruger man så pengene på at holde ferie. Lad os prøve. Jeg ved, der er rigtig mange spørgsmål til My Homes blandt seerne, så lad os komme i gang. Ja, der er rigtig mange. Tommy spørger, hvad sker der, hvis en medejer eller andelshaver vil udtræde ejerskabet, men ikke kan sælge? Ja, det er jo altid et godt spørgsmål, og det får vi meget jævnligt. Sagen er, at når man ønsker at træde ud af sin forening, som vi kalder det vil sige sælge sin andel, så sætter man den til salg fuldstændig på samme vilkår, som hvis man gik til en ejendomsmægler og satte sit sommerhus til salg. Og som det er, så er der en ret stor efterspørgsel på andele, som har været i et ejerskab hos nogen, og som skal skifte hænder. Og det er der, fordi de har så den fordel, at der er boligerne klar, så man træder ind på sælgers plads og kan begynde at bruge boligerne med det samme. Man kan ovenikøbet se, hvad det er for 5 boliger, man bliver medejer af, hvilket man ikke nødvendigvis kan, når man køber sig ind på projektstadiet. Så der er projektstadiet, og så er der gensalg. Og der er så tilstrækkeligt stor efterspørgsel efter det, så der er rigtig fin omsættelighed. De ligger sjældent meget mere end 30-45 dage. Og for lige at binde sløjfen på, så kan vi også sige, at sælger
har typisk haft en rigtig, rigtig fin gevinst, som jo er skattefri, fordi det går under regler om fritidsboliger, når man har ejet den i en periode. Nu jeg kan se, Mikkel kribler simpelthen lidt i økonomien. Jeg kan se det på dig, Mikkel. Og der er jeg simpelthen nødt til at sige, nu er jeg jo økonom og bankøkonom, og det her, det er simpelthen, der er lige nogle ting her, jeg synes er meget, meget vigtige, man tænker over. Altså, hvis man køber det her, det er ikke et almindeligt frit marked på den måde, så man kan ikke følge omsætteligheden. Hvis jeg kigger som økonom, så synes jeg faktisk, der er rigtig mange af de her til salg, og det kan der være mange årsager til. Det er ikke det samme som, at jeg siger, at det nødvendigvis er en dårlig idé. Man skal bare tænke over, at det her det er et illikvidt aktiv, man køber. Dermed så er der perioder, hvor der sikkert er god omsættelighed. Der er perioder, hvor der er knap så god omsættelighed. Og tilsvarende må jeg sige, at man kan jo være heldig at købe noget, og så stiger det i pris. Men vi hører jo også Peter nede fra Malaga fortælle om, at hvis man havde købt noget i 13, jamen så er vi først lige kommet tilbage, så der kan godt tage meget, meget, meget lang tid. Så det er i hvert fald ikke naturgivet, at man kan betragte det her som en god investering. Jeg tror, hvis man vælger at købe sådan noget her, så som økonom vil jeg sige, så skal man tænke på det som forbrug. Hvis man så ender med at få en gevinst, så kan man sige, så er det i sagens natur en gevinst, man kan glæde sig over. Men som udgangspunkt, så skal man tænke på det som forbrug. Ja, det vil sige, at det du mener, det er, at hvis man køber et sommerhus, så er det forbrug. Ja, det mener jeg faktisk. Okay, men så er jeg enig, så kan jeg tilslutte mig. Dog vil jeg sige, nu har vi været i gang siden 2016, og vi har aldrig oplevet en situation, hvor folk ikke har lavet en rigtig fin gevinst. Jeg vil aldrig nogensinde anbefale folk at købe sig ind i vores koncept på grund af det. Det er ikke det, der skal være drivkraften, det skal være livskvaliteten og den frihed og fleksibilitet, man opnår. Men det er jo meget rart at vide, at man kommer ud med mere end skindet på næsen. Oven i købet har det været forrentninger på 40-50%, vi ser. Og det har vi set over en lang periode nu, og det er fuldstændig rigtigt, at det er jo ikke givet. Overhovedet ikke. Der er ingen garanti. Og det er også 2016 er meget, meget, meget taknemmeligt år, må jeg også sige. Så hvis vi nu har taget 2013, der var I så ikke i gang. Ja, der var vi ikke i gang. Så havde casen været helt anderledes. Så det skal man selvfølgelig have for øje. Det skal man være opmærksom på, og det skal man have at vide, når man går i sin bank, hvis man vil komme til en saglig bank, der kommer rundt om det hele. Og derfor så siger vi det også i dag. Det er godt, Mikkel. Det er godt. Når jeg vender tilbage til det spørgsmål, ja, selvfølgelig. Bare for at Tommy lige forsvare det der med, hvis nu at man ikke kan sælge, var svaret der, at Vil du svare bare jeg vil sige, at svaret er fuldstændig det samme, som hvis man har et sommerhus, som man ikke føler, man kan sælge. Hvad gør man så? Jamen, så sætter man prisen lavere. Det er jo en måde at sørge for, at det bliver solgt, og det vil også være det samme i det her tilfælde. Godt, så det er meget det, vi kender fra almindelige boligsalg og så videre. Mia spørger, hvor længe ad gangen må man blive boende på en lokation, hvis man nu vælger MyHomes-konceptet? Jamen altså, som jeg var inde på i indledningen, så disponerer man sådan set selv. Det er sådan, at man får tildelt antal point, som der også du var inde på i indledningen. Men man disponerer selv sin ophold. Så et eksempel, jeg har for ganske nylig, var en familie, der var 5 uger i træk i Piemonte. Fordi de var ikke så afhængige af at skulle sidde på et kontor i København eller i Danmark, så de opholdt sig 5 uger i træk i deres hus i Piemonte og nød livet der og arbejdede derfra i virkeligheden. Og den skal ikke gå på runde? Lige præcis. Nej, altså det afhænger helt af, hvem der booker og hvad man. Og så er der noget sæson i bookingerne, det vil sige, at nogle uger er billige, de koster 1 point ud af de 20, andre er dyre, de koster 4 point. Og så er det jo op til den enkelte familie med deres sammensætning og deres behov at beslutte, hvordan og hvorledes det skal fordeles. Man kan ikke få 5 uger i træk i højsæsonen formentlig. Nej, det kan man ikke. Nej, det kan man ikke. Nej, man må lige prioritere lidt. Så skal man være ekstraordinært heldig. Præcis. Jeg har lige et spørgsmål, så kan du lige finde. Og man må ikke leje det ud, er det korrekt forstået? Det er fuldstændig rigtigt. Ja, og gør folk det lidt alligevel? Nej, okay. Jamen hvordan tjekker I det? Altså, fordi det er vel en stor del af økonomien for mange, når de kigger på en feriebolig. Det er for eksempel også noget, der gør forskel, om man kan betragte det som en investering eller ej. Ikke? Fordi der kommer jo ikke noget cashflow. Der kommer fornøjelse. Det er kun fornøjelse. Det er det, man skal se det for. Og det kan jo være fint at bruge sine penge på fornøjelse. Bestemt. Der er flere, der spørger lidt i forlængelse af det, men må man låne det ud til familie og venner? Ja, og det er jo et godt spørgsmål, fordi der er jo mange familier, som køber det her som en, hvad kan man sige, som en ting, de deler, ikke? Også med venner og familie, ikke? Også økonomisk, altså at de har købt det sammen, eller er det mere sådan? Det kan man sådan set også godt gøre, men det er forholdsvis sjældent, vi ser det. Men man er velkommen til at tildele uger til sine venner og familie, som det passer en. Man skal dog oplyse det til os, så vi har lidt hånd i hanke med, hvem der kommer der. Men altså, som vores koncept hedder MyHomes, indikerer jo, at de mennesker, der kommer der, har en relation til stederne, og deraf også, at det der med at leje ud, det er ikke noget, der sker.
Hvor langt ud må relationen så være? Det er så et godt spørgsmål. Hvis man har mange venner, så eller hvad? Nej, men er der sådan noget selvjustits i de her grupper? Fordi, fuldstændig. Så der er ikke nogen politifolk ansat hos os. Det er selvjustits, der driver værket, og sådan skal det være. Altså folk, der træder ind i vores koncept, kommer med tillid på et vist niveau, både til os, men også til dem, de ejer sammen med. Og det vil jeg sige, det var sådan set også det indtryk, jeg fik af Runa Evita, da man, Jamen, der er rigtig mange til dig, Finn. Jens, han spørger, det er sådan lidt mere i den økonomiske boldgade. Ja. Vi vil gerne vide, hvad totalomkostninger er, altså inklusiv ejendomsskatter og vedligehold, og de ting, som jo ikke bare er købsprisen. Ja, så hvis vi tager eksemplet med den her komfortforeningstype, som vi nævnte tidligere, som koster 1,5 million kroner, så betaler man de 1,5 million kroner, og så kommer der hver måned en fælles udgift, ligesom man kender fra en hvilken som helst anden ejerforening, som koster 3.100 kroner i det eksempel, og de 3.100 kroner er alle direkte driftomkostninger, herunder de lokale skatter betalt. Og My Homes' administrationshonorar, fordi der skal være nogen til at drive alt det her, inklusive indkald til den årlige generalforsamling, alle de ting, det er der betalt ud af de 3.100. Og hvad kommer der så derudover? Den ejendomsværdiskat, som der er blevet nævnt, den skal man jo selv svare via sin selvangivelse. Den er heldigvis ikke særlig stor, dels fordi man er 29 om at dele, og dels fordi en del af de lokale skatter, der betales løbende ude i landene, kan modregnes. Så det er en forholdsvis begrænset beløb. Det er godt 5.000 kroner faktisk for sådan en foreningstype her. Og så den sidste ting, hvis jeg lige må, når jeg er i gang, bare for at gøre det som en helhed. Når man har været på ophold i sin bolig, så betaler man for en obligatorisk slutrengøring, som også inkluderer noget lindeservice, så man skal ikke slæbe håndklæder, viskestykker og sengetøj osv. med. Rengøring og lindeservice, og så forbrug af elvand varme. Så det betaler man afhængig af, hvor mange man har været i sin bolig, og hvor man har været henne. Så det er ligesom en slutafregning, der kommer. Okay. Godt. Så spørger Michael, vi bliver ved det økonomiske her, når man så køber en andel, han skal jo for eksempel til 1,5 million kroner, hvor meget kommer der så oven i den pris i form af omkostninger til skøde og så videre? Så altså ikke når man bruger, men når man køber. Ja, så de 1,5 million kroner inkluderer hele baduljen. Det er omkostninger til skøde, handelsomkostninger, omkostninger til skøde, omkostninger til de lokale rådgivere, notarer, advokater osv., der er involveret. Så de 1,5 million kroner er totalsummen, man investerer for at blive ejer af 5 boliger. Okay, det kan man godt gå ud fra. Skal vi lige prøve at hoppe lidt videre? Vi vender tilbage til spørgsmålsbunken, men jeg synes lige, vi skal prøve at få lidt tal på bordet. Uanset om man betragter feriebolig som en investering eller fornøjelse, så er prisen jo sjældent sådan helt uvæsentlig. Så lad os prøve at tage et kig på boligpriserne. Det har vi også snakket om i de her store feriebolilande. Og den skulle gerne komme på der. Og Mikkel, jeg kunne godt tænke mig, det er jo så Frankrig, Spanien, Italien, vi har her siden 2010. Og man kan jo godt se, det er jo rigtigt nok, hvad Peter siger. 2013, det så billigt ud i Spanien. Hvad fortæller sådan en graf dig? Jamen, grafen her viser jo, at boligpriserne går op og ned, og når man viser sådan noget, så kan man jo altid vælge, altså først og fremmest det år, man starter med. Det vi har gjort her er, at vi er gået så langt tilbage, som Eurostat, som har leveret tallene her, kan komme tilbage, så derfor så bliver det 2010, der er sammenhængsåret. Men ellers så kan man se, at der er en klar trend opad, men det er ikke givet, at det går op og ned, eller det kun går op, det går også ned en gang imellem i de her priser. Man kan se, at sådan noget som i Italien, det er ikke steget ret meget. Der ligger priserne faktisk ganske fladt. Nu er Italien et stort land, så der er jo selvfølgelig også store regionale forskelle. Vi kan se, at priserne i Frankrig er begyndt at falde, hvorimod at Spanien, selvom den lige bøjer lidt af derude, så har vi stadigvæk stigende priser. Så trenden er jo ligesom vi kender boligmarkedet herhjemme, at over tid så har boligpriserne med at stige med vores indkomster. Men der er også andre ting, og noget af det, der for eksempel er casen i Italien, det er jo den her aldrende befolkning, der simpelthen gør, at der er alt for mange boliger i Italien i forhold til, hvad italienerne selv skal bruge, og derfor så er der ikke den her underliggende strukturelle efterspørgsel. Peter, jeg kunne godt lige tænke mig at vende tilbage til dig. Det marked, som Mikkel ridser op her, hvordan passer det med din dagligdag? Ja, det italienske marked kontra vores hernede? Eller nej, nu tænker jeg altså det spanske marked, altså hvordan er det dernede? Altså har du travlt, eller står du og sparer efter kunderne?
Nej, vi spejder ikke efter kunderne. Vi har faktisk rimelig travlt stadigvæk. Altså, jeg ved, at mange danskere siger, at jamen, der kan vel ikke være så travlt nu. Jamen, der er der faktisk. Vi kan godt mærke, at de danske kunder har holdt lidt igen. Det har de gjort de sidste 3/4 år lidt på grund af rentestigninger og inflationen, og måske også krig i Ukraine og så videre har gjort, at så sætter de sig altså lige lidt på pengene og afventer, og hvad skal der ske? Men vi er jo sådan en kæmpe boble hernede i Andalusien, som er så internationalt, at markedet det flytter sig altså bare stadigvæk. Der sælges stadigvæk masser af boliger hernede, nybyggerierne skyder op, og så kan man tænke, kan det blive ved med at gå sådan? Ja, det tror vi faktisk, det kan. Der er lige kommet en ny undersøgelse, som siger, at vi kommer til at få flere indbyggere i Malaga-provinsen, end der er i Sevilla. Vi rammer i løbet af de næste 6 år omkring 2 millioner indbyggere hernede. Så kan man sige, om det er godt eller skidt. Men det er en stigning på 300.000 mennesker mere, end der er lige pt. Så det kører en vej. Altså det her sol, varme og det koncept, man har hernede, altså det fungerer bare. Det er kort afstand, flyveren det hele. I kommer bare. Det er godt, Peter. Peter, hvis jeg lige, det er jo blandt andet mit job, sådan lidt malurt i bær. Det her med turister, vi har hørt sådan nogle steder ved de her store turistdestinationer, nogle store byer osv., det her med, hvor man egentlig ikke er så glad for, at der kommer udlændinge og køber. Er det noget, I har mærket til? Jeg vil sige, vi har ikke så meget mærket til det endnu, men det begynder at boble lidt, og det begynder at boble lidt ind i Malaga centrum. Specielt derinde, fordi at udlændingen har fået øje på, at Malaga, som er en by i rivende udvikling, at den er bare så lækker, og der vil man gerne være ind i den gamle bydel. Og det er udlændingen så begyndt at købe op, og det gør så, at de lokale spanier ikke har råd til at være der længere. Så lige præcis på det område, der oplever vi det også her, ligesom man har gjort op i Barcelona, og de gør på Mallorca også lidt. Så det ulmer en lille smule, men vi kan jo ikke leve uden turisterne, og det ved de også godt. Finn, hvis jeg lige må vende jer, altså I køber i hvilke lande? Altså er det hele Europa, eller har I nogle lande, I holder jer til i alle foreningerne? Nej, det er udelukkende Italien, Spanien og Frankrig, og så har vi nogle sjældne tilfælde af sommerhus med i Danmark. Så det er de tre lande, vi holder os til, ja. Og hvorfor ikke for eksempel Tyrkiet, Kroatien? Men det spørgsmål har jeg også fået et par gange. Svaret er meget enkelt. Det er, at når vi er ude og spørge vores kunder eller vores mulige kunder, så er det de samme svar, der går igen og igen. For man skal ikke forveksle, hvor folk elsker at rejse hen på en ferie, og hvor de så drømmer om at købe deres egen bolig. Og til det sidste, der er der ingen tvivl. Italien og Spanien og så Frankrig scorer rigtig, rigtig højt. Og det er derfor, altså vi lever jo af at finde fællesnævner i og med, at der er et antal familier, som skal gå sammen om det her. Så derfor er det de samme ting, vi excellerer i. Og i øvrigt meget specifikt, som Mikkel er også inde på det, at der er landegrafer, og så er der regionale ting, og så er der meget lokale ting. Og vi befinder os meget lokalt i de her lande, så det er sådan lidt anden prisdannelse, end man generelt ser lige til det. Cecilie, lad os få seerne på banen. Yes. Hanne spørger, om man hæfter solidarisk for gælden i boligen. Det gør man ikke. Man hæfter med sit eget indskud, og grunden til det er, fordi vi organiserer ejerskabet foreningerne i det, der hedder et partnerselskab, PS kalder vi det også, som er en måde, man kan organisere det her på, så det er fuldstændig det samme, som hvis man står på skødet. Det har vi gjort tidligere, nu gør vi det i et partnerselskab, fordi den har også den store fordel, at når man en dag ønsker at sælge sin andel, så kan man faktisk nøjes med at sælge andelen af selskabet frem for at skal omskøde 5 boliger, som er meget bekosteligt på de kanter, vi taler her. Og har man nogen sikkerhed, hvis der nu er nogen af de andre, der bare stopper med at betale, eller altså, hvad sker der så? Ja, det er også et godt spørgsmål. Så det, der sker, det er, at alle indbetaler deres investering kontant. Det vil sige, at der er ikke lånt så meget som en bøjet 5 øre til noget som helst i de her boliger. Og samtidig indbetaler samtlige ejere det, der svarer til 12 måneders depositum af de løbende udgifter. Så det vil sige, at der er ret lang buffer at tage af, og så er der jo bygget sådan ind i aftalestrukturen, at man kan tvangssælge. Så hvis der er nogen, at der forskellige årsager ikke kan opfylde deres forpligtelser, det gælder både økonomisk, det gælder også måden, man behandler tingene på, så kan man altså slippe af med hinanden på den måde. Træder I ind i sådan en situation? Jeg spørger så meget til det, for der er mange, der spørger ind til det der med sikkerheden, når man nu er så mange. Ja, selvfølgelig et godt spørgsmål, men det gør vi ikke, og det er, som jeg var inde på tidligere, absolut heller ikke som udgangspunkt nødvendigt i hvert fald, fordi der er ret stor interesse for den her slags andel, når de kommer igen selv.
Og møder familierne hinanden på noget tidspunkt, eller er det sådan en Facebook-gruppe, eller hvor fysisk er det? Ja, både og. Så man møder typisk hinanden til en stiftende generalforsamling eller en generalforsamling. Det er fuldstændig ligesom I kender fra jeres grundejerforening eller en ejerforening, man bor i. Nogle dukker op, nogle dukker sjældent op, men det varierer lidt efter folks egne ønsker, kan man sige. Og så er der jo også en lukket Facebook-gruppe, hvor man kan kommunikere lidt med hinanden. Men det er meget individuelt, hvor meget man ønsker at deltage i et fællesskab, og hvor meget man ønsker ligesom at være i sit eget regi. Det gør man, som det passer ind. Ja. Så er der også lidt til Peter. Der er Siri, hun spørger, hvad hvis man ønsker at købe helårsbolig og flytte til Spanien? Er der noget, man så skal være opmærksom på? Altså, selve købsprocessen i Spanien er egentlig blevet forenklet og gjort meget nemt at overskue, så nej, det er der egentlig ikke. Altså, det er samme måde, som du køber en feriebolig. Du skal selvfølgelig tilmeldes i det spanske system, det skal du egentlig også, som du har en feriebolig. Så i den retning er det egentlig ganske enkelt. Altså, man skal til notaren, og man skal have skødet sin ejendom, og så er man faktisk tilmeldt i det spanske system, fordi når man har en bolig i Spanien, skal man også have et NIE-nummer, som svarer til et CPR-nummer, og man skal have en bankkonto, og man vil tilsluttet til vand og el, og så er man sådan set i gang. Så i det perspektiv, nej, så er der ikke nogen forskel på at købe en feriebolig eller en helårsbolig. Er der mange, der gør det, Peter? Er der mange, der kommer ned? Altså, det er jo sådan den klassiske forestilling om det der med ned at få sin pensionsår i Spanien. Er det noget, du mærker til? Jamen det er det, fordi at mange af vores kunder er jo kunder, som kommer i 40-års, 50-års alderen. Der køber de boligen, de vil gerne have et sommerhus, fordi der er jo gerne en 3 timer og 30 minutter, så står du hernede. Så køber de deres sommerhus i Spanien, som de godt kan lide at komme ned til at bruge. Og så lejer de det også ud og får noget investering ud af det, eller noget afkast på den måde. Og når de bliver lidt ældre, jamen det kan være, at de finder ud af, at de vil have noget større, eller de beholder den her bolig, jamen så kommer de til at bruge mere og mere tid hernede. Og mange danskere gør jo det, at så er de hernede i hele vinterperioden, og så nyder de det gode vejr i Danmark om sommeren. Og det har i hvert fald været en vand måde at gøre det på i mange år. Men vi har jo også dem, som kommer herned, og der kommer flere og flere af dem, fordi at vores infrastruktur er så god, så internettet fungerer jo rigtig godt, og de her pendlere, som kan arbejde meget hjemmefra, dem ser vi jo flere og flere af, som køber ejendom hernede, og så sidder de hernede og arbejder i perioder, og så tager de hjem til møder og så videre. Så jo, absolut, vi ser rigtig mange, der kommer den vej. Godt, Peter. Har du mere, Cecilie? Altså, jeg kan... Ja, du kan blive ved. Jamen, så tag lige et mere. Ja. Godt. René spørger nemlig, hvordan man er dækket ved skjulte fejl og mangler ved køb af bolig. Peter, det er også til dig. Er der tilstandsrapport, eller hvordan fungerer det nede hos dig? Jamen, det er faktisk sådan i Spanien, at du kan godt få lavet en tilstandsrapport, men det er faktisk for købers egen regning, hvis han vil have den. Og når man går til notaren, så er ejendommen faktisk købt som beset. Så man overtager faktisk ejendommen, som den er. Når først man har skrevet skødet, og man har overtaget, så hænger man selv på ansvaret for den ejendom. Jeg vil så sige til gengæld, så har vi ikke så meget med de her skjulte svampe og på samme måde. Bygningerne er på en anden måde, så man bliver ikke snydt på, eller der er ikke så mange skjulte ting i den forstand, og man skal heller ikke være bange for det, fordi at når man går det igennem, så kan vi også sikre mange ting, inden man går til notaren, at de ting bliver ordnet og gjort. Men rigtigt, man køber som beset, når man sidder ved notaren og har overtaget noget. Altså, jeg får lige lyst til at spørge, sådan, om der er andet, man bør være opmærksom på, som er anderledes end fra, når man køber i Danmark. Altså nogle gode fif, du lige kunne give videre der? Ja, altså, det gør man jo også i Danmark. Jeg vil sige, det står, at man skal købe en genstandsbolig, så sørg for, at din ejendomsmægler, han hjælper dig med at få en håndværker med ud og kigge ejendommen igennem, og at den nu også er i orden og så videre. Altså, revner hernede er en ting. Det er ikke sætningsskader som i Danmark, fordi hernede der bevæger jorden sig, så det skal man slet ikke være så bange for i den forstand. Men der er mange ting i den retning, så derfor tag en håndværker med ud og kigge på tingene, når man skal købe. Og så er der jo også det juridiske i det. Det er jo, at når man køber en bolig hernede, så er det jo advokatens ansvar. Han kigger alt igennem, inden at man skriver skøde ved notaren. Og det vil sige, at han går igennem, om
bygningen er lovligt opført, om der er gæld i den, og hvad der ellers kan findes frem, om der er bygget for mange kvadratmeter, som ikke er blevet gjort lovligt ved kommunen, eller der er en swimmingpool, som ikke er blevet anmeldt. Sådan nogle ting ser vi tit, men de ordnes så inden at man laver selve handlen, så der kommer altid styr på de her ting. Men det foregår ofte, og derfor så er det vigtigt, at man har nogle gode rådgiver til at hjælpe sig. Skal vi lige prøve at vende vores afstemning? Vi, som Cecilie teasede lidt for, så har vi jo altså en afstemning i gang, og det var altså det her med, hvad er det egentlig, man kigger på feriebolig for? Er det investering, er det fornøjelse, eller er det sådan lidt en kombi? Kan vi lige få et bud? Hvad tror I, seeren har svaret? Fornøjelse. Jeg tror, de fleste svarer en kombi, og det bliver jo min kæphest, fordi at jeg tror, at der er for mange, der tænker på det her med at købe bolig. Det er sådan set også at købe almindelig bolig i Danmark. Der er for mange, der tænker på at købe ejendom, når det er til privat brug som en investering. Det skal man passe på med. Og Peter, vi skal også lige have dit bud. Når folk kommer ned til dig, er det så som investering, de også har det for øje? Helt klart, det er en kombi, det er jeg sikker på. Godt. Jamen lad os få udløst spændingen og se, hvad seerne har svaret. Det er en kombination. Ja. Der er næsten ikke nogen, efter du har givet en opsang, Mikkel, der tør sige, at det er ren investering. Men, så det er jo opløftende. Men ellers, så er du lidt skuffet. Eller, hvad skal vi sige? Det er som forventet, ikke? Og det kan jo godt vise sig, at man får en gevinst. Men når man gør sådan noget her og køber ejendom, også bruger af sin formue, så skal man tænke på, tænk på det som forbrug, og så hvis der så kommer en gevinst, så kan man tage det med. Hvis man gør det sådan, så indretter man sig sin økonomi konservativt, og så kommer det til at hænge godt sammen. Hvis man er afhængig af, at man har købt noget, og afhængig af, at man død og pine skal have et afkast på den her ejendom, så kan man ikke bare rejse fra den, når man har behov, og man måske er i et nedgangsår som 2013. Så derfor så er det vigtigt at tænke sådan her, det giver den stærkeste boligøkonomi, den mest rolige nattesøvn, ro i maven, så er det styr på tingene. Og det er ikke bare fordi, det er ikke sådan en bankmikkel, der snakker. Privat Mikkel, har han den samme holdning? Privat Mikkel har den samme holdning. Derfor har jeg heller ikke selv hverken bolig i udlandet eller sommerhus. Nej, okay. Jamen, det er der jo heldigvis nogle andre, der har mod på. Jeg håber, han har bolig i Danmark. Ja, det tror jeg, han har. Nå, jamen altså, Cecilie, lad os lige vende tilbage til spørgsmålet, for jeg kan se, at det bliver ved med at tikke ind, og vi skuffer alt for mange, men vi prøver at nå så mange, vi kan. Ja, der er en, der hedder Remi, der spørger, er der nogle særligt attraktive områder, som vi bør kigge efter at købe bolig i? Hvis vi ser det som en investering, der på et tidspunkt gerne skulle give lidt afkast. Ja, Peter, jeg tænker, at det er dig, vi skal have fat i der. Okay. Hvis det er Spanien. Ja. Beløbsmæssigt, den er jo lidt svær, fordi jeg ved ikke, hvor stor beløb han tænker på. Men det viser sig historisk set egentlig, at hvis du virkelig har mange penge at investere, så Golden Mile i Marbella, selvom det er dyrt, meget dyrt at komme ind, så er der også enorme afkast at hente, hvis man investerer der. Men tænker jeg sådan lidt mere med mere almindeligt budget, så vil jeg sige, kan man gå ind i et off-plan-projekt på et tidligt stadie, så vil der faktisk være en ganske god mulighed for. Jeg ved, at byggefirmaerne de hæver priserne under selve byggeriet. Jo mere det bliver færdigt, jo dyrere bliver de også. Og til sidst, når det så er helt færdigt, jamen, så får den et nyk igen. Så det er også en mulighed. En anden mulighed at investere på, det er jo at købe noget gammelt skram, og så renovere det, og så kan man faktisk tjene nogle rigtig gode penge på det. Og områdemæssigt, undskyld, skal jeg tage den også? Så kan man sige, at de gode gamle områder omkring Bellarmádena og Migras er et godt område. La Cala, ud af kysten mod Marbella, og Elveria, Estepona popper op nu som noget virkelig, virkelig godt. Så der er rigtig mange gode steder. Det er næsten det hele, var Peter? Jamen, vi kan jo ikke stoppe. Jamen, det er godt. Fedt, jeg kunne godt tænke mig at spørge dig, for I har jo, hvad kan man sige, en bredere erfaring end Spanien. I køber jo også i Italien, I køber også i Frankrig. Ja. Hvordan griber I det der an? Hvem hjælper jer? Gør I det selv? Hvem har forstand på, hvor I skal købe hen? For I vil jo også gerne, selvom Mikkel ikke er meget for det, at det er en god forretning for jeres kunder. Nå, men vi går enormt meget op i, at det er en god forretning, og derfor så vælger vi kun de allermest attraktive områder. Så igen tilbage til det her, der er jo virkelig regional og meget lokale forskelle på, hvor efterspørgselen
er rigtig høj, og vores filosofi er, at når man er flere om at dele, kan man lige så godt plukke for de allerøverste hylder. Så det gør vi, og nu er jeg glad for, at Peter han nævner Golden Mile, fordi det er det eneste sted, vi køber nede på Solkysten. Og så kan jeg nævne Villefranche og Michel i Frankrig, bare for at tage 2 eksempler, som kun er gået igennem mange år en vej, og det er opad. Det er ikke markedet, der bliver presset, når makroøkonomiske forhold spiller ind. Så det er der, vi udelukkende vælger. Så vi vælger meget specifikt nogle områder, de steder, også i Italien, som er Piemonte i øvrigt. Ja. Mikkel, du står og tripper. Man skal tænke på, at nu bliver der spurgt som, hvis man virkelig går med investering for øje, så skal man jo ikke købe der, hvor priserne altid er høje. Så skal man jo mere sådan noget, som Peter er inde på, og finde noget, der er i dårlig stand, og så kan man udvikle det, og så få en gevinst på det. Vi ved også, at der er lavet forskning på det her, der viser, at der, hvor boligpriserne svinger mest, det er jo i periferien. Så derfor så er de største gevinster, når man nu taler investering, jamen det er jo ikke at købe de der dyre steder. Det kan der være andre gode økonomiske grunde til, men når man vil have det størst mulige afkast, så er man nødt til at tage den størst mulige risiko. Sådan hænger tingene sammen. Så kan det give god mening at købe de der populære steder, fordi man gerne vil minimere risikoen, men så minimerer man også afkastet. Så sådan hænger tingene altså sammen i de økonomiske lærebøger. Ja, det er jeg så ikke enig i. Det er også det er fuldstændig ligesom Novo-aktien, ikke? Den har man heller ikke. Jo, den har man faktisk lavet en rigtig god gevinst på, selvom den er. Men det jeg siger, det har man jo givet Nobelpriser for, så det er altså rigtigt. Vi kan i hvert fald se, at der er en fantastisk gevinst, der har været at få, når man køber selv de dyreste steder. Ja. Men det er jo også, altså der er jo ikke nogen, det får jeg i hvert fald altid at vide det her, ikke? Altså der er jo ikke nogen garanti for noget fremtid i noget historisk. Det skal man være, det skal man sige, og det skal man vide. Lad os prøve at tage nogle flere spørgsmål. Ja, der kommer lige en teknisk fra Tony. Han spørger, bliver man beskattet på samme måde af udenlands ejendom, hvorvidt det er timeshare eller fractional ownership? Er det noget, der er nogen her, der kan... Jeg kan i hvert fald sige, at det vi står for er nærmere fractional ownership, end det er timeshare. Timeshare er jo noget, som vi kender tilbage fra 90'erne og starten af 2000, hvor man egentlig købte sig retten til at benytte noget, så man er jo ikke som sådan ejer af en ejendom. Det er man i vores tilfælde. Så man bliver beskattet, fuldstændig ligesom Peter også var inde på, med en ejendomsværdibeskatning, fordi man ejer en ejendom. Hvordan det er i timeshare-regi, det er jeg faktisk ikke ekspert i, så det kan jeg ikke det bliver I skudt i skoene tit. Det er sådan lidt noget timeshare, og det ved jeg. Det gjorde vi i starten i hvert fald. Ja. Det gjorde vi helt sikkert. Og det har sådan lidt et blakket ry. Er det ikke korrekt? Altså, det er i hvert fald sådan det, jeg kan huske fra 90'erne. Det var sådan noget... Det er fair at sige. Ja. Men som jeg siger, forskellen er, at i timeshare køber du retten til at bruge noget, typisk et sted. Hos os, der køber du dig en andel af 5 boliger, som du kan benytte, som det passer dig. Ja. Cecilie? Ja, vi kunne lige tage Martins spørgsmål, og det er fordi, han ville gerne have noget udspecificeret fra tidligere. Der blev nævnt noget med nogle fællesudgifter, der lå mellem 200 og 300 euro, om det var på måned eller per år. Hvem var det, der sagde det? Var det Peter, eller var det Peter? Var det dig, Peter? Ja, fællesudgifterne, jeg kan jo ikke sige, det er nøjagtigt af det beløb, men det er per måned. Altså selve fællesudgiften, det er per måned, hvis jeg ikke fik uddybet det. Ejendomsskatten er 1 gang om året, basura, altså affald, som vi kalder det, det er 1 gang om året, og fællesudgiften, det er hver måned. Godt. Jamen, så synes jeg, vi skal sige tak for alle spørgsmålene, og så skal vi jo have kåret det bedste spørgsmål. Dagens bedste spørgsmål. Ja, og med den lille opsang, så skal vi finde ud af, hvad for et spørgsmål var egentlig det bedste i dag, og så skal vi jo have sendt en præmie den vej, og jeg modtager gerne input. Er der nogen af jer, der kom ekstra op og svede over et bestemt spørgsmål, så er det jo altid sjovt at starte der. Og også gerne for dig, Peter. Ej, jeg sveder allerede. Ja, det er godt. Ja. Det var fint nok lige, jeg synes, René spurgte til det med tiltransport og sikkerhed, og vi kom lidt ind på det. Det var i hvert fald rigtig mange, der synes var interessant. Det er et fint spørgsmål. Hvad kan man forvente der? Ja. Også hvordan man hæfter, men det er måske lidt det samme. Ja, det var hele den der sikkerheds... Ja, det Jamen, er det tiltrædelsesrapporten, der løber med dagens bedste spørgsmål? Det lyder ikke til dig. Den kan jeg tilslutte mig. Og hvad, Peter, du er også med? Du sidder og nikker, kan jeg se. Det er godt. Jamen, så tror jeg vil sige tak til alle 4. Tak fordi I var med, og også tak til dig, Peter. Og så selvfølgelig også tak for den store spørgelyst derude. Åben Hus-programmet holder sommerferie. Vi er tilbage i august, hvor vi skal snakke om nybyggeri. Så hvis du eller en, du kender, går med tanken om at bygge et drømmehus, så kig med den 21. august. Tak for nu. God sommer til alle sammen.